Hey, hvad hedder du? Ved du ikke, hvad du hedder? Det er sgu fedt. Du er med i gruppen, mand. Sindssygt. Vi var altså lige ved at lave en film. Altså seriøst, vi var lige ved at lave en film. Var I skuespiller? Ja, vi er skuespiller på helvede. Hold din kæft. Seriøst, det er hot. Seriøst, det er hot. Det her, det er fucking fedt. Det er den bedste tobak,